Inden man laver sådan et ryg fra Nørrebro til Molsbjerg, så gør man sig jo en masse overvejelser omkring, hvad er det for nogle naboer, man får. Man ved jo, hvad man har, men man ved ikke rigtig, hvad det er, man flytter hen til. Det var bundnaivt, at vi sådan tænkte, okay, vi er helt vilde med naturen, men vi aner ikke, hvordan folkeskolen er, vi aner ikke, hvordan er lokalmiljøet derovre. Og det her med, at det er en masse landsbyer spredt ud over et stort område. Hvor er sammenhængskraften henne i alt det, ikke? Da beslutningen var taget, så gik det lige pludselig op for mig, hvor mange dejlige naboer og kollegaer og bekendtskaber i København, som vi jo egentlig skulle sige farvel til, i hvert fald i forhold til at have dem i vores hverdag. En ting, som vi jo nok egentlig kunne have sagt os selv, det var den mængde energi, der jo automatisk lægges og skal lægges i at skabe et netværk. Ja. Lære nye mennesker at kende. Og det er det hele, altså det er sådan en helt ren tavle, ikke? Ja. Så starter man ligesom forfra. Ja. Bygge det hele op, ikke? Ja. Vi er blevet taget vældig godt imod herovre. Jeg tror faktisk, det var den aller første aften, hvor vi var midt i flyttekasser og det hele, og vi går ud for at gå en tur der sidst på eftermiddagen, lige for ungerne kan se området. Og så kom vi gående, og så er der 2 af vores naboer, der så står ude i deres gårdsplads og er ved at gøre rigtig klar til et eller andet. Og de skal så holde fest om aftenen med nogle venner, der kommer til middag og det ene og det andet. Og det ender med, at vi bliver inviteret med over, ikke? Hej Rasmus, er du her også? Ja. Jo, men også det med, så holder man de der brunch for tilflyttere, ikke? Og så holder man et eller andet nyt tilflytterarrangement også, ikke? Så man også ligesom sidder med nogle andre, der er i samme situation med at være flyttet hertil, ikke? Der blev udvalgt en eller anden lokal kontaktperson, som vi ligesom kunne tale med, hvis vi havde nogle spørgsmål, og det ene og det andet. Og hende har vi slet ikke fået benyttet nu, fordi der har været så mange andre, der har budt sig til. Ja. Alma var ret hurtigt til at melde sig til teater inde på Kulturhotel i Rønde. Den der dag, hun så går til teater, så skal hun først i lektiecafé, så ud og tage bussen selv, og så endnu længere væk hjemmefra. Og det der med, hvor meget hun voksede med det. Første dag, hun gjorde det, ikke, hvor vi sendte selv lige en sms, når du var fremme, ikke? Så stolt, da hun kom hjem, ikke? Ja, den anden dag, der kom hun hjem og sagde, mor, det har simpelthen været verdens bedste bustur. Og det var noget med, at de havde været 3-4 børn med bussen, og havde siddet op i nakken på ham, buschaufføren, og snakket med ham og fjollet med ham, og så var de blevet enige om, at i stedet for at køre i skole, så skulle de køre til Djurs Sommerland. Hvorpå buschaufføren havde talt ud over højtaleranlægget. Næste stop, Djurs Sommerland. Jeg vil sige, for Sebastians tilfælde, så er det her med dels at have fået naturen helt tæt på, og så også, at vi har pladsen nu til alle hans mærkelige kemieksperimenter og papkasseprojekter og sådan noget, hvor der ligesom er rum til, at han bare kan fordybe sig i det en hel dag og forsvinde helt ind i den der fantasiverden, han har. Men det, der virkelig har været en øjenåbner for mig, det er den der måde, man ligesom tænker i landsbyklynger. Det går en masse spredte landsbyer, men man har så nogle samvær på tværs af de der landsbyer. Altså skolen er ret enestående, ikke? Fordi Molsskolen har ligesom taget rollen på sig at være et samlingssted på tværs af generationer. De har et valgfagshold, der hedder Mols i udvikling, som går på, at teenagerne ligesom laver aktiviteter for lokalområdet herude, ikke?
Og så det event, det skal igen være for hele lokalsamfundet, og pengene skal gå til et eller andet støtteformål lokalt. Ikke? Det er sådan en helt anden måde at tænke folkeskole på. Det er dejligt at se, at vi er så mange mennesker samlet her i dag. Det var et svært valg at tage, om vi turde flytte hertil, men folkene har egentlig gjort det meget lettere for os at falde til. Og vi har meget den her følelse af, at havde vi vidst alt det dengang, som vi ved nu, så ville jeg rykke tidligere. Ja, der var en masse bekymringer, som man godt kunne have kastet til side.